Har du nogen gang lurt på, hvem kæmpene, som er nævnt i Bibelen, var, som Goliat og brødrene Hans? Hvad om jeg fortalte dig, at det er mye mere i denne historien, end du aner? I dagens video dykker vi ned i den sande historien om Nefilim, væsener, som udfordrer vores forståelse af historie, spiritualitet og til og med videnskab. Gør dig klar til at opdage mysterier, som kan ændre måden, du ser verden på. Denne videoen tager dig ud over de forenklede versionerne, du allerede har hørt. Vi vil udforske bevis, ældgamle tekster og historiske kontekster, som afslører et univers af betydninger bag Nefilim. Hvis du leder efter svar på spørgsmål om det overnaturlige, tro og til og med, hvordan du skal møde kæmper, ægte eller symbolske, i livet dit, er denne videoen for dig. Står du med udfordringer, som virker umulige at overkomme? Føler du, at du kæmper mod styrker, som er større, end du kan håndtere? Bliv med mig til slutten og opdag, hvordan historierne til disse giganterne kan give værdifuld lærdom for at overvinde dine egne Goliater og finde styrke i livets kamper. Bibelsk og historisk kontekst. Hvem var Nefilimene? Nefilimene er først nævnt i 1. Mosebog 6:4. Det var kæmper på jorden i de dage. Ordet Nefilim bliver ofte oversat som kæmper, men det kan også betyde faldende eller de, som falder. En hybrid og mystisk oprindelse. Nogle tolkninger hævder, at Guds sønner var faldende engler, som forente sig med menneskelige kvinder, mens andre mener, at det var en speciel afstamning af mennesker. Forholdet til det gamle testamente, Nefilims tilstedeværelse i den bibelske fortællingen, rejser spørgsmål om deres rolle i menneskets historie. De dukker op i en periode præget af korruption og dekadence, som kulminerer i flommen. Mange forskere mener, at dens eksistens var en krænkelse af guddommelig orden, og at dens ødelæggelse ville være afgørende for genoprettelsen af retfærdighed på jorden. Goliats rolle. Goliat, en av de mest kända giganterne i Bibelen, beskrives som en efterkommer av refaitene, muligens en släkt knyttet til Nefilimene. Ifølge 1. Samuel 17 var Goliat omtrent 9 fot høj, havde på sig imponerende rustning og var en erfaren kriger. Historien hans handler ikke bare om fysisk styrke, men også om at overvinde tilsyneladende umulige hindringer. Goliats brødre i Tyn. Samuels bog 21 og 15-22 finder vi beretninger om andre kæmper, som Davids krigere står overfor. Disse kæmpende, muligens brødre eller slægtninger til Goliat, var imponerende og skræmmende. Tilstedeværelsen af flere kæmper samtidig forstærker ideen om, at de var en del af en større gruppe eller afstamning, noget som rejser spørgsmål om deres oprindelse og formål. Betydningen af rapportene. Disse beretningene antyder, at kæmper spilte en betydelig rolle i den bibelske fortællingen, både som antagonister og som symbolik for store udfordringer. Dens eksistens peger også på den rige mundtlige og skriftlige tradition, som knytter bibelske myter til andre ældgamle kulturer, hvor gigantiske skikkelser også spilte vigtige roller. 3. Teologiske og alternative forklaringer. Religiøse tolkninger. Religiøse traditioner tilbyder forskellige tolkninger af Nefilim. For nogle kristne strømninger er de faldende engler, som trodsede den guddommelige vilje, mens andre ser dem som helter fra tidligere tider, udstyret med overmenneskelige kræfter. Jødedommen på sin side tolker dem ofte som et tegn på menneskelig korruption før flommen. Det er også de, som ser på Nefilim som en måde at metaforisk udtrykke kampen mellem godt og ondt på historiske perspektiver. Nogle forskere antyder, at rapporter om Nefilimene kan være baseret på krigerfolk af stor vækst, for eksempel anakittene nævnt i Bibelen. Disse stammene, kendt for sin fysiske storhed, kunne have inspireret mytene om kæmper. En anden mulighed er, at disse teksterne reflekterer kollektive minder om historiske hændelser, som konflikter mellem ulike civilisationer. Moderne teorier inden for alternative teorier er det de, som mener, at Nefilim er knyttet til ældgamle og avancerede civilisationer som Atlantis. Andre spekulerer om en mulig udenomjordisk forbindelse
og antyder, at Guds sønner kan være besøgende fra en anden planet. Selvom de er kontroversielle, viser disse idéerne, hvordan historien om Nefilim fortsætter at fascinere og provocere debat frem til i dag. Tilknytning til andre kulturer. Nefilimene finder paralleller i andre mytologier, for eksempel titanerne i antikkens Hellas eller jotunene i norrøn mytologi. Disse giganterne er ofte forbundet med urtiden og naturkræftene. Denne ligheden antyder et fælles ophav i menneskelige myter og tro om overnaturlige væsener. Åndelig påvirkning, uanset deres oprindelse. Nefilim inviterer os til at reflektere over emner som korruption, udfordringer og forløsning. Historierne deres minder os om, at selv i møde med metaforiske giganter, er det altid håb om at overvinde. 4. Goliat og hans brødre i populærkulturen indflydelse på kunsten. Goliat og giganterne har en speciel plads i populærkulturen. De bliver ofte fremstillet i filmer som King David og i videospil, hvor de fremstår som mægtige fiender. I tillæg fanger flere klassiske malerier og skulpturer kampen mellem David og Goliat og fremhæver kontrasten mellem menneskelig skrøbelighed og guddommelig styrke. Sammenlignende mytologi, Nefilimene, fremkalder også sammenligninger med giganterne i græske, norrøne og andre mytologier. Akkurat som titanene eller jotunene repræsenterer de en kraft, som må overvindes for at orden skal genoprettes. Disse lighederne fremhæver universaliteten til temaet i den menneskelige fantasien. Kontinuerlig fascination, tilstedeværelsen af giganter i moderne fortællinger, viser, hvordan disse historierne fortsætter at fange fantasien, hvor de repræsenterer udfordringer, som virker umulige at overvinde, men som kan overvindes med mod, tro og beslutsomhed. Åndelige lektioner. Historien om Goliat lærer os dybe åndelige lektioner. Det illustrerer, at uanset hvor store udfordringerne er det muligt at overvinde dem med tro, mod og beslutsomhed. Hver gigant, vi står overfor, symboliserer barrierer i livene vore, problemer, som virker uoverkommelige, men som kan overvindes med indsats og åndelig støtte. Davids sejr opmuntrer os til at stole på vores evner og guddommelig forsyn. Jagten på kundskab, fascinationen med Nefilim genspejler menneskets ønske om at søge svar om vores fortid og vores eksistens. Hvem var disse giganterne? Hvorfor lever deres historier videre i gamle tekster og mytologier? Ved at udforske disse spørgsmålene, indser vi, at menneskelig nysgerrighed er en kraftig motor for at afdække mysterier og lære mere om vores delte historie. Historiske og filosofiske refleksioner. Historier om giganter overskrider kulturer og antyder, at temaet resonerer dybt i vores kollektive psyke. De kan symbolisere frygt, sociale udfordringer eller kampen for balance mellem godt og ondt. Disse fortællinger hjælper os at reflektere over, hvordan vi takler vanskeligheder og hvordan vi søger større mening i vores eksistens. Forbindelse med det overnaturlige. Nefilim provocerer også frem refleksioner over det overnaturlige og det guddommelige. Dens tilstedeværelse i Bibelen og andre religiøse traditioner udfordrer os til at tænke på grænserne mellem det menneskelige og det åndelige. Er de en metafor for vores forbindelse med det guddommelige, eller repræsenterer de noget mere bogstaveligt? Disse spørgsmålene inviterer os til at udforske vores dybeste spiritualitet og tro pænt indvirkning på modernitet. Selv i moderne tid fortsætter historierne om Nefilim og Goliat at påvirke vores fortællinger og vores fantasi. De dukker op i teologiske debatter, i populærkulturen og i teorier, som blander videnskab og mystik. Dette viser, at uanset hvor langt vi har kommet, er vi fortsat dybt knyttet til mysterierne i fortiden hvor og lektionerne de tilbyder. 6. Konklusionssammendrag af hovedpunkter. I dag afslører vi mysterierne til Nefilimene, Goliat og deres brødre, og udforsker deres roller i den bibelske fortællingen og deres bredere implikationer. Fra afsnit i 1. Mosebog til historiske beretninger har vi set, hvordan disse figurerne har fascineret generationer og forent åndelige og kulturelle aspekter rundt en gåte, som fortsat er åben for tolkning. Disse historierne transporterer os til en verden, der det overnaturlige og det menneskelige mødes,
og afslører kompleksiteten i forholdet vort til det ukendte. Nephilim udfordrer os til at reflektere over betydningen af magt, moral og at overvinde gigantiske udfordringer. Yderligere refleksioner. Op gennem historien har fortællinger om kæmper altid vækket vor nysgerrighed. Enten gennem deres tilknytning til tro eller som allegorier for kampen mod det umulige, giver disse historierne genklang i vor kollektive psyke. De tjener som påmindelser om, at selv i tider med usikkerhed kan mod og tro sejre. Videre får studiet af Nephilim os til at stille spørgsmål ved naturen til bibelske historier. Er de historiske beretninger, metaforer eller noget mere? Denne tvivlen holder vores søgen efter kundskab og forståelse i live og forener tradition og efterforskning i en pågående dialog. Og tror du, at Nephilim virkelig eksisterede? Eller er de bare en kraftig metafor for vores åndelige rejse? Del tankene dine i kommentarerne, og ikke glem at like og abonnere på kanalen for at fortsætte at udforske fascinerende mysterier som dette. Teaser for kommende videoer. Bliv med os i næste video, hvor vi dykker endnu dybere ind i et andet bibelsk mysterium, som lover at udfordre alt vi ved. Aktiver ringeklokken slik, at du ikke går glip af nogen opdateringer. Tak for, at du er med os.